og velkommen til. I dag der skal vi snakke om todimensionelle arrays. Jeg har snydt lidt, og jeg har både oprettet projektet, tilføjet en klasse og lavet et array, som vi kan arbejde på. Så lad os komme i gang. Jeg har tilføjet lidt data til vores array, og der er egentlig ikke så forfærdeligt meget i det, andet end at vi har vores multidimensionelle array heroppe, som jeg har snakket om i en af mine andre videoer. Så ser et array, ganske almindelig array, sådan her ud. Ud lige her står der det, og ikke. Vi kan eksamen nyt. Og det skal også have størrelse. Sådan. Og hvis vi så vil tilføje data hertil, så er det jo også muligt. Sådan. Man kan selvfølgelig også lave et string array, hvis man er til det. Det kan jo være et navn. String. Der skal kunne være 5 strings der. Sådan. Det er jo meget fint. Men lige den omgang her, så snakker vi om int arrays. Og vi snakker om multidimensionelle int arrays, så væk med det. Det som den her video egentlig kommer til at gå ud på, det er, at vi vil gerne løbe de her data her igennem. Vi vil egentlig gerne have dem printet ud på skærmen. Og det vil vi gøre ved hjælp af en forlykke. Eller, vi vil faktisk bruge 2, men det kommer vi til. Så der er noget data her. Så det er jo fint. Det man kan gøre med et array, det er, at man kan kalde noget, der hedder length. Det vil sige, at man kan få længden på arrayet. Og det er jo meget fint. Det man bare skal huske, det er, at det er altså ikke, hvor mange data det er. Altså nu er der 3 af rækkerne her, som vi har tilføjet data til. Det er jo meget fint. Men det man lige skal huske, det er, at selvom at vi ikke tilføjer data til vores array, så står der altså faktisk noget inde på pladserne alligevel. Der står nemlig 0. På alle de pladser, vi ikke har tilføjet i det her tilfælde et tal til, der står der 0. Så det vil sige, at når vi kalder length på vores array, så får vi længden af hele arrayet. Det vil sige, at vi kan være sikre på, at hvis vi bruger y-length nede i vores forlykke her lige om lidt, så kan vi være sikre på, at den faktisk løber hele vores array igennem. Og det er jo meget fint, for det er jo faktisk det, vi skal bruge. Så hvis vi laver en forlykke, og det gør vi ved, at allerførst så skriver vi for, så laver vi en parentes. Int i, det er, en variabel, som vi bruger til at holde styr på, hvor mange gange vi egentlig har kørt igennem den lykke her. Det er meget vigtigt, at vi gør det. Den starter vi med at sætte til 0. Så tager vi den variabel, som vi lige har oprettet der, siger vi at den skal være mindre. Så længe den er mindre end y.length, som vi snakkede om lige før, så længe den er mindre end y.length, så vil den køre den her forlykke igennem. Det er jo meget fint. Vi skal så også lige huske, at den forlykke, den skal altså stoppe på et tidspunkt. Og den skal jo stoppe lige så snart, at i vores variabel her, at den er større. Nej, det kan man jo ikke sige. At den ikke er mindre end y-length mere. Den kan jo ikke blive større, fordi det sørger vi jo for. Ja. Så det her, den kode der står her, den vil egentlig sørge for, at vi løber forlykken igennem, indtil at i ikke er mindre end y-length mere. Og det er jo også det. Det er jo også det, der hensigten var. Så det er jo meget fint. Godt. Så det er jo fint.
Nu er vi så kommet til, at vi skal lave en forlykke mere. Og det skal vi, fordi at der er tale om et multidimensionalt array. Det vil sige, at heroppe, der løber vi denne her række igennem. Og den næste løber vi den så næste række igennem. Hvis der var en dimension mere på, så skulle vi lave en forlykke mere. Men det er så meget sjældent, man kommer ud for det. Hvis man overhovedet kommer ud for det. Jeg er ikke kommet ud for det. Så vi laver en forlykke mere. Og der skal vi bruge en variabel igen. Den kan vi jo kalde x 0. Nu er det ikke sådan, at vores variabel bare kun skal være et bogstav. Det er mere fordi, jeg ikke skal til at sidde og finde på en masse lange variabelnavn. Altså variabelnavn skal helst være sigende, så man ved, hvad det er, det egentlig gør. Fordi vi kan hurtigt blive enige om, at y heroppe, det er ikke specielt sigende om, hvad der egentlig foregår. Så husk, at når du opretter en variabel, laver en variabel, så skal den meget gerne sige noget om, hvad det er for noget, den indeholder. For eksempel, hvis du laver en variabel, der skal indeholde et navn, så er det jo meget passende, at variablen også hedder navn. Så giver det giver god mening. Nå, men for at vende tilbage til vores forlykke. Nu har vi lige oprettet en lille variabel hernede. Sat den til 0. Det er også meget fint. Nu skal vi egentlig gøre lidt det samme som lige ovenover. Vi skal først bruge y. Men det vi skal nu, det er, at nu skal vi finde længden på i's plads. Det vil altså sige, jeg lige gør den færdig her. X++. Sådan. Det vil altså, det der sker nu, det er, at vi løber jo denne her igennem, så længe at i er mindre end y-længde. Det vil sige, at den her, den bliver jo kørt. Den vil jo så blive kørt, 8 gange. Så det vil sige, at i vil jo få en værdi, alt efter hvor langt lykken er kommet i sit forløb. Så i og med, at vi skriver i her, så første gang den løber igennem, så vil der stå 0. Det vil sige, at så får vi værdien her, eller så får vi længden på 0's plads. Og det er jo 8. Det har vi jo sagt heroppe, det skal være. Så den her, den vil altså også køre igennem 8 gange. Men hvis jeg nu havde skrevet 9 heroppe, eller 10, eller whatever, så vil det jo så være længden, der vil komme her. Og det er jo lidt vigtigt, fordi at vi skal jo have dataerne for alle pladserne. Også selvom at der står nogle underlige tal heroppe jo. Altså vi kan jo ikke antage hele tiden, at det er nogle lidt venlige tal. Altså det kan jo også være 50 og 200 eller 250 eller whatever, hvad vi nu har brug for. Så det der egentlig sker her, den tager simpelthen længden på den plads, hvor den er kommet til lige nu. Og så er det egentlig bare dagens opgave lyder egentlig bare på at få de her tal printet ud fra programmet. Og det kan vi jo gøre med system.out.print. Og vores array hedder y. Og vi vil gerne have værdien fra på plads i, eller plads ix. Og så smider vi lige en tom streng bagved. Sådan. Så uden for vores forløb, der smider vi lige en system out. Og der smider vi også bare en
kartonstreng ind. Så det er jo så fint. Ja, har lavet en fejl. Så er det godt, vores compiler kan hjælpe os der. Sådan. Det der egentlig sker nu, det er, at nu vil den simpelthen løbe tallene igennem. Og det den vil gøre, det er, at den vil samle tallene i nogle blokke, og så vil den så springe videre til næste. Altså for eksempel alle de tal, for eksempel som har med 0 at gøre, hvis der stod 0, 1, 0, 2, 0, 3. Alle sammen, de vil så blive printet ud i en blok, før den så vil springe videre til næste, hvor der så vil være en linje, et linjeskift imellem. Og ja, jamen, vi kan prøve at se, om det virker. Okay. Og jo, det gjorde det. Så det var dejligt. Skal vi se, kan vi lige tjekke efter. På den allerførste plads, der skal vi finde et. Det gør vi også. Så skifter den linje. Og så kommer der først data igen hele vejen hernede på plads 5. Og så skulle det gerne være på 6. plads. På den 6. plads. Grunden til at det er den 6. plads, det er igen fordi at arrays de er 0 baseret. Og jamen der finder vi 5. Det var også det vi skulle, så det var meget fint. Så på i den sidste række, det er jo 7. Det er sådan set række 8, men igen arrays er 0 baseret. Der skulle vi gerne finde et 4-tal. Og det skal vi gerne finde i den 7. række. Det gør vi også. Der står et 4-tal. Vi har løst opgaven. Det var meget fint. Subscribe. Kom med kommentarer. Jeg er lige begyndt at lave de her videoer her. Egentlig bare for sjov. Så hvis du synes, at der er noget, som jeg kan gøre bedre, nogle ting, jeg kan gøre, eller du har forslag til, hvad der skal ske her på kanalen, jamen så skriv endelig og kommenter og like og subscribe. Og ja, ideen med den her kanal er egentlig bare, at vi skal have det sjovt. Tak for det.